Det er på et tidspunkt, hvor der er en kolossal optimisme i Danmark som sådan. I 1882 der bliver det første mejeri etableret, noget der hedder Hjeding. Og allerede her i 1888, der er der et mejeri i Assov. Et karakteristisk træk ved andelsbevægelsen, det er, at man stemmer efter hoveder og ikke efter høveder. Mejerister, de omgås med vand, så det plasker. For noget af det, der er væsentligt ved at lave de her mejeriprodukter, det er renlighed. Lige så snart der går en bakterie i, så er det ødelagt. Og derfor er det meget, meget vigtigt, at man har varmt vand, og man skyller og spuler. Og de har brugt sæbe, så det støder mørerne på. Fordi man arbejdede med meget damp, var man nødt til at få det ud, og det brugte man den her til hjælp. Jeg har hørt, at man lavede kakao derude og fandt på Kokyo. Er det rigtigt? Ja. Om det lige var Kokyo, der blev opfundet, det er så lidt i tvivl om, men det var i forbindelse med Horsens Andelsmejeri. Hvor man, det var efter, at mejeriet, som det oprindeligt var et mejeri, havde fået trange tider, og derfor satsede man på lidt andre ting. Så oprindeligt har man jo lavet mælk og smør, og på et tidspunkt laver man også ost. Bygger man den længe her i 1948 for at satse på en osteproduktion. Men det er på det tidspunkt, hvor der begynder at samle sig nogle større mejerier rundt omkring, og de små begynder at have det lidt trængt. Og så prøver man at lave den her chokolademælk og få en produktion. Og det havde man også en produktion, men det kunne heller ikke gå. Altså man var i en brydningstid. Lige der hvor kameraerne stod, var et laboratorium. Der lavede de syre, og det røg smed de bare ud i grøften, så der kom blåt vand. Bygget det, der hedder et frysehus, og det ligger altså her om bag ved det, der er ishuset. Man kan ikke se det her. Jeg tror heller ikke, man kan se det her på det billede, jeg har. Men bliver der bygget et hus, hvor det bliver gravet ned, så man er nok en meter nede i jorden, nogle trapper ned, og så også nogle brede, tykke vægge til at isolere, og så er det skabe på begge sider af den gang, man kommer ind. Og det er så noget, det er forløberen for dybfryser. Hvis frysehuset havde været her i dag, så havde vi stået lige midt i det, da vi interviewede sammen med Bente Klinke.